Vi begyndte at arbejde i 2014. Kom med i bisløset. Tak. Tak. Tillykke. Mange gange. Tak. Nej. Og forladet er jeg også stadig. Jeg skal lige sunde mig lidt. For at være helt ærlig, så er jeg lige smule ryst. Hold da op. Hej. 3 timer siden. Ej, hvor er det overvældende. Hvor er det overvældende. Tusind tak. Jamen det må vel sige at være min dag i dag, hva'? Det er din dag. Hold da op.